I denne korte film skal vi kigge på, hvornår man bruger at og og i forbindelse med udsangsord, også kaldet verber. Skal vi skrive ⁇ Jeg elsker at være glad? ⁇ eller ⁇ Jeg elsker at være glad? ⁇ I begge sætninger udtales at og og næsten ens med en slags og-lyd, hvilket jo minder meget om og. Det er nok også grunden til, at mange fejlagtigt vælger og og ikke det korrekte at. Sætningen skal nemlig lyde. Jeg elsker at være glad. Det er egentlig ikke så svært, hvis du bare husker, at når det efterfølgende udsangsord står i navneform, skal du bruge at. Vi er klar til at danse. Danse står i navneform, så vi vælger at. Og hvis det følger efter en bydeform, skal du også bruge at. I sætningen husk at handle ind, står husk i bydeform, ordreformen. Så vi vælger igen at. Men hvis der kommer to bydeformer på hver sin side af ålyden, skal du vælge og. For eksempel er der to bydeformer i sætningen Stå stille og tal højt, hvorfor vi vælger og. Du skal også bruge og, hvis du skal opremse udsangsord, der står i navneform. Se denne sætning med opremsning. Det er sjovt at se ham hoppe og grine og græde på én gang. I enkelte tilfælde kan du selv vælge mellem at og, og det gælder, når ålyden kan erstattes med for at. Så sætningerne, nu skal du hjem og rette din opgave, og nu skal du hjem og rette din opgave, er begge korrekte. Forskellen er, at og er mest brugt i uformelt sprog, hvor at bruges til det mere formelle. Så du skal for det meste vælge at, når du skriver opgaver. Men når du er i tvivl om valget mellem og og at, skal du bare huske på altid at bruge at bortset fra når du opremser udsangsord og når du har bydeform på hver side af ålyden.